Bolden bliver spillet frem her. Røde angriber herover. Den blå forsvar og den røde angriber her løber alle efter bolden. Her, da situationen ser sådan ud, støder den røde angriber her og den blå forsvar tilfældigt sammen. Og lige herefter sparker den røde angriber herover bolden ind i mål. Hvad skal der dømmes?